Vi er næsten lige kommet hjem fra sommerferie, og planen er nu, at båden den skal op. Vi har jo ikke vores båd op om vinteren, men tager den så i stedet for op om sommeren. Og normalt plejer vi at gøre det inden sommerferien, men det kunne ikke lade sig gøre i år, fordi at på grund af arbejde rent faktisk. Jeg har heldigvis lige nogle ekstra dage sommerferie, og jamen så udnytter vi det til at den kommer op, bliver den poleret, malet under bunden, sådan noget. Så det klarer vi. Det handler om destinationen, men i lige så høj grad om rejsen dertil. Det handler om at udnytte båden mest muligt, men samtidig også have tid til at fordybe sig. Det handler om de øjeblikke, man ikke vil glemme, og så selvfølgelig de øjeblikke, man godt vil glemme. Det her er På tur med Klan. Så kom båden op. Det er hårdt arbejde som sædvanligt, men nu kommer det rigtig hårdt arbejde. Vi skal lige have den vasket under bunden. Vi havde egentlig regnet med at få den højtryksbulet og så få givet den ny bundmaling, men som man kan se, der er masser af maling dernede nu. Og det har det generelt fint, så det vi gør, det er, at vi vasker det af. Altså det slim, der er. Og så kommer vi til at klatmale den. De steder, hvor det er slidt af, altså i vandlinje og ned omkring roret. Så det ser sgu godt ud. Nu kommer det bare det hårde arbejde. Det næste projekt, det bliver at få propellen af. Den ligger vi i et bad af helt almindelig husholdningseddike. Så kommer de her ruer af, så er den lige til at polere op. Sinken, den piller vi også af. Den trænger også til at blive skiftet. Lad mig sige det som det er. Politisk kaos. Det er det næste. Og derfor så er det helt oplagt. Sådan. Så står det bare og hygger sig indtil i morgen. Nu har jeg tørnet eddiken ret godt op. Så det er klart, så det er jo ikke lige så effektivt. Men altså, hvis det står et døgn, så er propellen fuldstændig clean. Så skal den bare poleres op. Og den her, den koster ingenting. Og den er lige til at smide ud bagefter. Det var dag 1, der slutter her. Det er rigtig, rigtig varmt, så nu tager jeg det i små etaper, for ikke at få det, altså for ikke at blive alt for træt af det. Jeg har fået båden vasket under bunden. Propellen, den ligger i blød. Og så har jeg fået poleret agterspejlet. Det skal jo have de her 4 tempi, man skal gøre det i den første gang med renskibsprodukter. Men det vender jeg tilbage til i morgen. Så er det blevet dag 2 på klargøringsprojektet, hvilket er lidt sjovt at sige, når vi i bund og grund lige er kommet hjem på sommerferie. De lover hedebølge i dag, så det bliver jo alle tiders arbejde i. Så skal de finde ud af, at jeg vil hellere arbejde i hedebølger, end jeg vil arbejde i minusgrader. Når man lige kommer ned, så er der, jeg ved ikke, en eller anden grund, så når jeg laver det her, jeg har bedste intention om ikke at rode, men det roder af helvede til, når jeg er i gang.
Der er 1000 ting, der ligger rundt omkring. Og så, jeg skal jo pakke det sammen hver aften, når jeg er færdig, ikke? Og så skal jeg finde frem dagen efter. Men i dag er der sådan, i dag er der bare fuldstændig fokus på at polere. Så når det først er ude, jamen så kører det stille og roligt. Så skal jeg sørge for at holde nogle gode pauser. Men det er jo det, jeg skal til nu. Ja, stop med at stråle. I gang. Nu har propellen ligget hernede og søbet rundt i noget, der ligner måske omkring 20 timer eller sådan noget. I det her eddikebad. Og husk nu, det er bare helt almindelig husholdningseddike, som koster... jeg kan faktisk ikke huske, hvad det koster. Det var stedet lidt. Normalt plejer det jo koste nogle få kroner, ikke, per liter, ikke? Og der brugte jeg her 8 liter. Så der er ikke noget kemi i det. Jeg kunne have lavet syltede agurker og alt muligt andet med det her eddike. Jeg kunne have proppet det i min mad, jeg kunne have proppet det i min mund. Nu har jeg så valgt at proppe en propel ned i det. Så der er ikke noget hemmelighed i det her. Jeg er ikke dårlig samvittighed, når jeg hælder det ud over siden nede på jorden. Men alt, og det er svært at se måske fra kameraet, ikke? Men der ligger sådan nogle små strimler hernede i vandet, ikke? Og det er faktisk, det var det her rurlag, der lå på propellen. Altså det her helt finmaskede net. Og det kan jeg tage med mine fingre, hvis jeg har lyst til det. Det sidder ikke fast mere. Så nemt er det. Det, der så skal ske, det er, at man skal lige have propellen. Så skal man lige have propellen op. Og jeg smider den i en spand. Så skyller den bare med helt almindelig ferskvand. Og så skal den poleres op på et tidspunkt. I en vips, der synes at det her det er mest interessant i verden, sådan noget eddike, åbenbart. Det må den da godt hoppe ned i. Jeg tror ikke, den kan lide. Man kan se det her. Det er alle mulige steder, der sidder det her. Det er jo, altså, det her, det er begroning, der sad på pinden. I sådan nogle næsten. Sådan nogle. Den er jo ikke så flot nu. Og det er klart, at eddiken vil få den til at oxidere lidt. Så derfor skal man lige skylde den med ferskvand bagefter. Og så skal den poleres op, så den kommer til at skinne. Man kan få de her propeller, jeg har set det nogle steder, de pusser og pusser på dem, så de står sådan helt flotte, og det kunne da også være dejligt. Det gider vi altså ikke på vores. Det eneste, der ser på dem, det er fiskene. Og jeg er ikke sikker på, at de er særlig interesserede. Så vi skal... Det gælder selvfølgelig om for alle delene. Jeg smider det hele ned i. Så det gælder om at få alle delene med her. Så man ikke mangler noget. Så er vi på dag 3 af klargøringsprojektet. Og jeg kan godt begynde at mærke det lidt i musklerne. Sascha, hun har jo besluttet, at i år der skulle vi prøve renskibsprodukter. Og hvad hedder det? Resultatet det er rent faktisk også ret godt, men der er altså processen med at lave det, det tager altså virkelig lang tid, i hvert fald her den første gang. Det jeg gør nu, det er at prøve at tage lidt igennem, hvordan man gør det. Det første step, det er, at vi skal kigge det område, vi vil have klaret. Og man tager et lille område i gangen, og så tager man alle
stimsene i det område. Så det første man gør, det er, at man bruger noget af det her gelcoat cleaner til at rense gammel voks af, og så man har en helt ren overflade, som man kan arbejde på. Det har jeg blandet i en sprayflaske og bruger cirka sådan en sæt her, og så resten det er vand. Og vand, det er nok det vi bruger mest. Jeg har en sprayflaske her, det er rent vand. Det bruger jeg rigtig, rigtig meget. Og step 1, det er rengøring. Så gelcoat cleaner, en fiberklud og vand. Det næste step, jeg skal igennem, det er, og det er fordi det er første gang, man bruger det, så skal jeg igennem den her rubbing compound. Og man skal have ufattelig lidt på. Man bruger sådan en almindelig vaskesvamp, den er lige bredt op i noget vand. Og så skal det bare sådan lige en lille klat her på. Og igen, så skal jeg bruge mit vand, for jeg skal arbejde i vådt materiale op, så jeg kan få det til at strække. Godt. Det var rubbing. Så skal det poleres op. Og der skal man altså bruge maskinen, og i det sæt man køber, der følger sådan en lammeulds skive med, som er blød og lækker og god. Og så har jeg sådan en relativt billig polermaskine. Det er også vigtigt, at man gør det i vådt. Lige nu er der skygge på. I går der gjorde jeg det, mens der var sol på. Og det bliver man simpelthen nødt til at holde det fugtigt hele tiden med vand. Så jeg har hele tiden min vand med, for ligesom at kunne arbejde i det her våde materiale. Det var maskinen. Og så kan man godt se, at så har det jo... Det er så efterladt... Jeg ved faktisk ikke, om man kan se det nu. Jo, det kan man godt se. Så man kan godt se, så har maskinen jo så efterladt en masse, hvad hedder det, og det er jo i bund og grund slibstøv. Den ligger der. I sådan en mild omfang. Den sliber ikke særlig meget, men den sværer det lidt ud. Så nu tager jeg lige og vasker det af, så vi arbejder en ren overflade igen. Det næste vi skal bruge, det er vores pre-sealer. Igen en oprøret svamp, og igen en lille klat kun. Så er det op, fugt af, og så smør det her på. Så er der polermaskinen igen. Samme polermaskine. Og så skal det også have en omgang. Det er væsentligt lettere at polere det her end det andet, fordi det er klart, den anden den går dybere. Altså rubbing. Nu er det bare ren polering. Det sidste produkt, jeg skal bruge, det er sealeren, som ligesom afslutter det, beskytter lidt mod solen. Stadigvæk kun en lille klat. Så arbejder man igen vådt.
Det aller sidste jeg skal gøre nu, det er at tørre resterne af, og det gør jeg så med en tør fiberklud. Så når det er klar, så kan jeg rykke videre til den næste. Og det var det. Resultatet blev egentlig ret godt. Husk at båden den er over 22 år gammel. Ja, den er 22,5 år gammel. Så i bund og grund produktet det virker ret godt. Men det er en del arbejde her den første gang. Det er godt indrømme. Ideelt set vil jeg jo have et stativ, jeg kunne stå på. Så ville det gøre det hele noget nemmere at arbejde med. Nu er der jo meget op og ned. Det har jeg ikke. Så jeg må arbejde med det, jeg har. Vores propel, den lå jo i det her bad af eddike, og fik de her ruer, der havde sat sig på den, de faldt jo lige så lidt af. Og det næste man gør, eller det næste vi gør, det er så at polere den op. Og jeg kan ikke finde Brasso nogen steder af en eller anden grund, men jeg kan ikke finde Brasso, men jeg kan finde Bistro. Og så polerer jeg det bare op, så godt som nogle gange kan. Nogle de kan få deres propel til at stå simpelthen. Bing! Det kan vi ikke. Jeg ved ikke godt, hvad vi kunne, men så meget tid bruger vi ikke på det. Men jeg synes egentlig, det er nogenlunde nu. Det begynder det i hvert fald at hjælpe på det. Ideen er jo, at man ikke propper noget kemikalier på den. Så derfor skal den stå glat, så de her ruer de ikke kan sætte sig fast. Men altså, det er en gammel propel efterhånden, ikke? Så den har nogle små skavanker rundt omkring, ikke? Så de kan godt finde fest. Vi har så lært et trick, og jeg ved ikke, om det virker, men vi propper så lidt fælgevoks på det. Jeg har ikke nogen anelse om det hjælper, men det får lige lidt fælgevoks også, bare for at lige tage lidt. Og så skal vi jo den bare sættes på. Det føles godt at komme så langt her. Det er meget godt. Det her arbejde, synes jeg, er meget meditativt. Bare at stå. Vi kan heldigvis sidde i skyggen. Og man kan jo ligesom se, der sker noget. Så det er fedt. Så er den store dag kommet. Båden skal i vandet igen. Og efter vi har fået lavet de her små ting, som nogle gange skulle laves. Så det er meget fedt. Det står stadigvæk ret godt til vores polering her. Så det er vi ret tilfredse med. Så ja, der er jo ikke ret meget i det. Vi skal bare i vandet igen, og så skal vi ud og sejle. Det fungerer rigtig godt for os, det der med at have båden i vandet om vinteren. Og så lige bruge en uges tid på at få den klar her i løbet af sommeren. At det så lige skulle være hedebølge den her gang, det havde vi ikke lige regnet med. Det plejer det aldrig at være, men vi fik det til at fungere. Så nu er vi på vej i vandet igen. Så går der lige et lille års tid, så skal vi have båden op igen. Det var så det sidste afsnit af På Tur med Klan for i år. Efter vi har haft båden op i vandet, så proppede vi den selvfølgelig ned i vandet igen og havde nogle dejlige ture, men det var ikke noget, vi fik filmet. Vi lover, at vi vender tilbage igen den første søndag af januar 2024 med en ny sæson. Hvad den kommer til at handle om, det ved vi selvfølgelig ikke, men hvis I har nogle idéer, jamen så kan I skrive nogle kommentarer. Indtil da, der kan I følge os på Facebook og Instagram, hvor vi løbende lægger op, hvad vi går og laver. Vi ses derude. Hej!